Jeg tænker, vi skal over... Og vi skal have hunden med os. Vi skal have en pølse, ikke også? Er det ikke noget? Vi skal have en pølse for. Vi skal have et treat. Så vi går lige over i Jordens pølser. Og klip, så vi kan lave dem sammen. Jeg skal bare lige have en pølse. Hvad koster en sådan en almindelig pølse? Ristet. Ja tak. Sådan, så skal jeg lige gøre det. Du står ved siden af mig. Jeg holder hunden. Så laver vi den her. Væk til ham op. Kom her, skat. Kom her. Kom lidt tættere på, Vince. Du ser bare 3-2. Hvis du bare kunne tænke dig at lære dig og... Nej, ikke altså. Så er det på mig. Det her er en how-to-guide, hvis du gerne vil lære din hund at give dig high-five. For det første skal du bruge en hund. Den er vi her. Og nummer to er, at du skal bruge en treat. I det her tilfælde en pølse. Kom med. Nu er jeg ved med en pølse. Nu har du pølsen. Hvis du holder pølsen med, så sætter jeg lige hunden ned. Hej Tarzan. Kom. Så skal du lære først. Først skal du tage poten op. Hvis du godt kunne tænke dig at give high-five. Kom her, skat. Det er svært med pølsen. Men kan du starte med at give mig din hånd? Giv mig din hånd. High five. High five. High five. Ej, ja, du er så god. Det var meget nemt faktisk. Det er faktisk meget nemt at lade sig. Var det det? Skal vi sagtens klippe det igennem? Vi laver 30 sekunder ud af det. How to lære en viking at danse cha-cha på 30 sekunder. 20 sekunder. Klar. Venstre fod, den går frem. Højre fod går tilbage. Til siden samle. Det er en perfekt video. Side, sammen til side. Igen, venstre. Det er perfekt, dreng. Fisk godt. Det er wide one take. Perfekt. Ja.